Hvad I så lavet i sommerferien? Jeg har lavet en enorm tænding, og jeg har jo bare siddet op på mit værelse. Hele sommerferien? Ja. Hvem er Fred og George? Det ved jeg altså godt. De har drevet mig. Nå, stærkt så. Hej, professor Snape. Hej, professor Snape. Hej, professor Snape. Det er godt nok sødt for Hagrid med hans drage. Hvad sker der der med den? Den bliver henrettet, fordi den sprøjtede ild i skoven og dræbte 3 kentaurer. Hermione, hvad får I mest søn for den? Hagrid, dragen eller kentaurerne? Dragen. Og Hagrid. Lad mig se, så hos jeres elixir-timer. Vi skal op til Hagrid nu! Ja, kom, løb! Okay. Bang, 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 bang. Ja. Ja. Det er godt nok søn for dig med din drage, Hagrid. Ja. Så ked af det. Må vi ikke komme ind for at få en kop te? Jo, værsgo. Ja, det er min... Nej, ikke nu. Jo. Det her det er min drage, som jeg har dræbt et tag i kontraver. Hvad nu, hvis de andre drage kommer til at savne ham? Og hvad nu, hvis han kommer til at savne mig? Selv for ham og mig. Åh, Hagrid. Hold dem! Hold børnene! Jeg holder den kæmpe. Gør plads for den store. Gør plads for mørkets herre. Gør plads. Jeg siger, gør plads. Voldemort! Hej, Harry! Hej! Harry Potter. Drengen, der ikke kunne overleve. Drengen, ikke? Drengen, der overlevede. Vil du ikke med hjem til mig? Jeg er lidt slik. Nej, det er Harry nok ikke. Vil du det, Harry? Jo. Tak. Det er ikke meget stille. Ja. Nej, Harry. Nå. Harry! Nu bliver jeres lille ven bollet. Eww. Er det lige her rigtigt? Ja, jeg blev bollet, Voldemort. Han har en mikrotime, eller den er helt vild. Ow, er det sandt? Ja, er det sandt? Ja, jeg har mere til det, mand. Sidder han slunker? Ja. I osøren? Han havde ikke nogen. Han har ikke? Nej. Ow. Ja. Ah, han havde ikke nogen krydder. Har han ikke nogen bryster? Har han ikke nogen bryster? Jeg har nogle gigantiske nogen. Jeg har nogle gigantiske nogen. Jeg har en kæmpe stor lang tissemand med en masse hår på. Må vi se? Okay. Hvor er I bare klamme? Hej, Hermione.